Hej, det her det er Frida og Signe og Louise, og vi vil fortælle lidt om andengradsfunktioner. Som du kan se i vores faktaboks, som vi lige har lavet her, har vi forskriften for en andengradsfunktion, og det er ax i anden plus bx plus c. Og a, det er, når parablen er positiv, så kan man se, at det er en glad smiley, og når parablen er negativ, er det en sur smiley. Jo større tallet er, jo smallere er parablen, og omvendt. Og B, det viser, at hvor parablen flytter sig rundt i koordinatsystemet, og C viser, hvor den skærer i y-aksen. Ja. Herover har vi så vores udregninger. Som man kan se, her har vi vores funktionsforskrift, og hernede har vi så fundet A, B og C, og så har vi regnet diskriminanten ud. Vi regner diskriminanten ud ved at sige b i anden minus 4 gange a gange c, som vi har fået til 1. Toppunkterne regner vi ud ved at sige x sagde vi minus b divideret med 2 gange a, som vi har fået til 10, og y sagde vi minus d divideret med 4 gange a, som vi fik til 5. Ja, så har vi så lagt vores funktionsforskrift ind i GeoGebra. Og der kan vi så se, at nulpunkterne er 0 og 20, og toppunktet det er 5. Og så kan vi så se, at vores udregninger det var rigtigt. Og at bolden den bliver skudt 20 meter, og den er 5 meter høj. Ja, så er vi nået til opgave 2, som handler om golfbolden. Og her har vi også skrevet vores funktion ind og fundet a, b og c. Og igen regnet det ud ved at sige b i anden minus 4 gange a gange c, som vi har fået til 0,16. Toppunkterne har vi igen sagt, at man regner x ud ved at sige minus b divideret med 2 gange a, og y ved at sige minus d divideret med 4 gange a. Så har vi så igen puttet funktionsforskriften ind i GeoGebra, og der kan vi igen se, at nulpunkterne er, her er de så 0 og 10, og toppunktet det er 1, og det vil så sige, at golfbolden den når 10 meter, og den bliver 1 meter høj. Ja, det var vores udregninger og opgaver, og vi håber, at det var rigtigt. Hej hej! Hej hej!